Bilsyn, trafiksikkerhed eller pengemaskine. I 2005 blev bilsyn privatiseret. Det betød, at alle kunne åbne en synshal. Man behøvede ikke nogen uddannelse inden for syn, bare man ansatte en uddannet synsmand. Det var nemt at blive synsmand, da det tager 8 uger i dag mod 3 år før i tiden. Konkurrencen mellem synshallerne den er blevet rigtig hård, da det nu er alt for mange haller. Derfor begyndte det hurtigt at vælte ind med sager om folk, som havde købt en nysynet bil, som viste sig at være et rent lig. Det skyldes, at chefen, som jo bestemmer, han er kun interesseret i at tjene penge. Synsmanden, som går på gulvet, vil rigtig gerne gøre sit arbejde ordentligt, men han får ikke lov, fordi at hvis der er sådan, han kasserer en bil, så vil forhandleren altid sige, at jeg går bare i en anden hal, fordi over ved den anden hal, der kan han få lov til at bestemme, hvorvidt om bilen skal godkendes eller kasseres. Der er også eksempler på forhandlere, som rent faktisk har sat nye stumper eller nye reservedele på bilen, og så får den godkendt, for så at køre hjem og pille de nye reservedele af, og så sætte de gamle på igen, og så sælge bilen som et lig. Trafikstyrelsen de forsøger på at fange alt det her svindel, men de har ikke de store muligheder for det, fordi de skal fange bilen på gulvet i hallen for at kunne gøre noget. De kan ikke indkalde bilerne efterfølgende, og så kigge efter, om de er synet ordentligt. Så ud fra det her kort præsentation, bilsyn så trafiksikkerhed, eller er det blevet til en pengemaskine? Det må du jo selv vurdere.